Vi har billede nummer 4, som kaldes spydbæreren eller kanonen, og den er udført af Polyglots. Den er originalt fremstillet i bronze, men originalen er desværre gået tabt. Dette er derfor en kopi. Vi befinder os i 440 før Kristus, og det er en 2,12 meter høj statue. Så vil vi fortælle lidt om beskrivelse. Emnet er, at han har ikke noget spyd, selvom han burde have haft et spyd i venstre hånd, som vi kan se. Da hans stilling indikerer dette, og titlen hedder spydbæreren, det er derfor vi baserer på, at han har haft spyd. Da han bærer spyd og er nøgen, viser det, at han er med i det olympiske lege. Figurens stillingsmotiv. Han står i kontrapost, fordi han hviler på den højre fod, så der er tydeligvis en vægtforskydning. I det venstre fod er løftet, og der her skabes en bevægelse. Det er krydsstilling, da hans venstre arm og højre ben strammes, mens højre arm og venstre ben er i afslutning. Hvis vi ser på kroppen, så er han en nøgen mand, og det får ham til at fremstå mere maskulin. Idealet er derfor den stærke mand. Muskulatur er stærkt markeret, og han har bløde og runde former. Ansigtet er mere realistisk, og det viser, at vi er i en klassisk stilperiode, og hans hår er mere detaljeret. Og hans ansigt viser indre ro og viser, at han er meget fredelig. Figurens forhold til virkeligheden. Det er naturalistisk. Alle hans proportioner passer med til det realistiske billede af en stærk, muskuløs mand. Men problemet ligger i, at han er 2,12 meter høj, som nok ikke virker så naturalistisk igen. Motivet er at give et realistisk billede af en stærk, muskuløs mand, som har en indre ro i sig selv. Perspektivering. Der er bevægelse. Han står ikke stift, lodret op og ned, som vi har set førhen. Vi er gået forbi den strenge stil, og man kan mærke, at det fredelige udtryk og den indre ro er dominerende i den klassiske tid. Lidt facts som Polyglots, som har lavet skulpturen. Han var en græsk billedhugger fra Argos, og han var primært kendt for at lave de her bronzestatuer af atleter. Det han gik mest op i, det var at lave de rette proportioner af menneskekroppen, og han var så god til det, at han lavede en lærebog om det, og den var så kaldt kanon eller kanon. Og hans skulptur spydbæreren, som vi har, den skulle ligesom demonstrere hans skills på det her, og derfor så går den også under navnet kanon. Og hans skulpturer, de var rigtig kendte i Romerriget dengang, hvor de blev lavet, men der er desværre ikke nogen af de originale værker, der er blevet bevaret. Den måde, hans skulptur hviler benet på i kontrapost, som giver en bevægelse i under- og overkroppen, det har været et forbillede for rigtig mange billedhuggere i senere tid. Blandt andet så har den danske billedhugger Bertel Thorvaldsen brugt samme teknik i det 19. århundrede. Nu har vi lige tegnet lidt på. De røde streger, det viser de rette linjer i hans kropsstilling, og de gule streger, det er de runde former, han har, og de blå streger, det er nogle diagonaler. De røde streger, de indikerer, at hans linjer er meget rene. Han har lidt flere røde streger i den højre side, hvilket giver sådan lidt en ustabil måde at stå på, og det giver så den her diagonalitet, som om man er i bevægelse. Og der er næsten lige så mange gule cirkler, og blandingen af de her bløde former, de gule cirkler og de røde streger, det gør, at vi får et meget harmonisk blik på ham. Og som Morten prøvede at sige, så spænder han sin venstre arm og hans højre fod, og det giver den her diagonal følelse, altså de blå streger her. Og alt i alt så den her blanding af harmoni og diagonalitet, det giver et roligt, afslappet og stadigvæk menneskeligt udseende. Slut!